Når dagen går stærkt, og du trænger til ro, så tag en pause, det er let som en fjer at forstå. Med Tumle og Mogens, din fjolle ven. Vi snakker, vi griner, og så gør vi det igen. Tumle og Mogens pausepodcast. En lille stund, hvor vi hygger os bedst. Så læn dig tilbage, tag en slapper i dag. For vi har sjov i ørerne, og det går ikke galt. For vi har sjov i ørerne, og det går ikke galt.